Niklas, jeg optager allerede. Nej, du må nu ikke. Hallo. Jamen kan du sige hej til YouTube? Hej YouTube. I stedet for at vi laver en julekalender eller sådan noget, så går vi bare lige lidt ud i sneen nogle gange. Og det bliver nok Niklas, der skal lave. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Niklas, hvad skal vi? Det ved jeg heller ikke. Snemand? Eller skal vi kaste for dig? Nej. Ah! Niklas! Fuck, det var nederen det der. Skal vi lave snemand? Okay. Du går bare i gang. Der er faktisk meget sne. Hvis vi lige kigger her på Niklas fodaftryk, så er det faktisk langt dybt. Ja. Hvad laver du? Jeg gør sådan, jeg kan få alt det her sne. Men hvorfor ruller du bare ikke en bold? Fordi der ligger isvand på. Ja. Jamen det er ligesom derfor vi hedder The White Boys. Det gør Niklas. Det er ligesom derfor vi hedder The White Boys. På grund af alt det sne. Ja. Der var lige en lille. Men ja. Det går der indtil videre godt, Niklas. Og hvis vi lige kigger rundt, så kan vi se de fine træer, hvor der ikke er nogen blade på. Det er faktisk... Nej, lige bare. Jeg hjælper lige lidt, Niklas, men det bliver svært. Jeg henter noget sne. Ja. Eller det her sne, det er ikke tusme. Jeg sparker bare til det. Det er måske ikke en snemand. Jo, det er det. Ja, mand. Kan vi ikke bruge en fodbold i stedet for en hoved? Men var det der ikke bunden? Der kom. Det er et muldvarpehul. Niklas, jeg har fundet et frost muldvarpehul. Kom i frostbakke. Det sidder fast. Vi lader som ingenting, og så graver vi det til igen. Niklas, det virker ikke det der. Nå. Niklas, kom over. Niklas, vi skal have noget sne. Jeg skal have masser af sne. Masser. Til hvad? Ja, til at lave den lortesnemand. Man kan faktisk have siddet på den, tror jeg. Jeg nåede lige at rejse mig op, Niklas. Fuck, det klistrer. Hallo? Niklas! Jamen, skal vi bare ikke sige det, at det var en hurtig update om, at vi ikke kan finde ud af at lave snemand? Ja. Så ved I det. Vi kan ikke finde ud af, så lad være med at invitere os til at lave en snemand. Hvis vi skal lave noget ud i sneen, så skriv lige ned i beskrivelsen. Ikke godt, Niklas? Ja, lige det. Nej, faktisk i kommentaren. Så kommentar. Commentary. Ja. Men det var det, vi skulle sige for i dag. Ikke godt, Niklas? Skal du sige farvel? Nej, ikke i dag. Vi kan lave den negative kælkevarer. Nå ja, det skulle da rigtigt. Så skal vi kælke. Jamen, Niklas, vi stopper den her. Eller, ja, vi stopper den her, og så siger vi, at vi laver en ny video, hvor vi kælker. Okay? Kan du sige farvel? Hej YouTube. Vi ses der. Husk at subscribe igen. Du skal subscribe. Men vi ses til næste episode, Niklas, når vi skal lave kælk. Ses. Ja, vi ses i morgen. Hej. Hej.